Gangnam Style. Gangnam Style. Oppa Gangnam Style. Gangnam Style. Oppa Gangnam Style. Sexy lady. Oppa Gangnam Style. Hej og velkommen til 4664. Vi er tilbage med Chunks. Au. Chance au. Chance au. Chance au. Chance au. Chance survival. Jeg er bedre lige til at tage det seriøst. Mikkel er til at være en pik. Nå, lige. Nå. Ja, jeg tror ikke, der er mere. Nej, jeg vil dø. Døde du? Nej. Godt. Jo, det gør jeg. Har du noget vigtigt? Ja, alting er okay. Bit. Jeg havde intet på mig. Godt, for ellers så vil jeg have sagt taske. Fuck dig. Jeg sagde det jo ikke. Taske dig, hvis du sagde det. Nå. Svampe. Og lidt svampe. Hey, vi kan lave en spand. Og vi har en spand. Ja. Det vidste jeg faktisk godt. Kan man lave svampe? Danke, hej. Det kunne man engang. Hej, Moosewoom. Ja, træk det. Det er nok godt af det. Nej, jeg vil gerne lave flere Moosewooms. Selvom de er tænende at høre på, men altså... Moo, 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 moo. Har du noget at spise på dig, hvis jeg nu bliver sulten? Nej, men jeg har nogle ben. Jeg har åbenbart brændt et skelet på vores vej her, så... And there was a creeper bigger than Godzilla. Wow, det vores lille ø herovre ser ret godt ud. Hvad? Vores lille ø herovre ser ret godt ud nu, synes jeg. Ja. Et rigtig lille paradis. Okay, lad os prøve at lade være med at synge hele tiden. Det var endnu værre. Nå, men som vi sagde i sidste episode, ja, der var en mine, som jeg også skal udforske, og så skal vi også have skaffet os materialer til, til at bygge luftskib. Hvordan pokker vi så ikke gør det? For? Der er spawnet for? Ja, netop, for jeg tænker, vi nok skal bruge noget uld til luftballonen. Og skal bruge nogle byggeblokke. Nej, men det behøver jeg ikke. Åh, nej, jeg dør hele tiden. Ja, det gjorde du i hvert fald Skyquid, indtil vi fik bygget en cobblestone generator. Så nu kan du bare bygge dig. Har vi en cobblestone generator? Ja, i Skyquid har vi. Bygde du den? Ja. Hvornår? Da vi havde lavet en serie? I sidste episode af Skyquid. Jeg prøver her. Moosewoom. Det lyder så åndssvagt på dansk. Moosewamp. Moosewamp. Hey, har du set min nye Moosewamp? Jeg skal... Okay, det er... jeg er sulten. Lige over det, hvad? Hvor er du? Du det derovre, du derovre. Nej, det er jeg ikke. Du er på vej ned derovre. Ja, det er over. Du må ikke tage vand væk. Nej, nej. Tag imod, så tager jeg det. Nedad! Nej, der er ikke noget dernede. Det er derfor, jeg er ved at gå op. Ah. Og vælg lidt. Ud til siden. Vælg lidt, jeg har en idé. No. Der. Tak. Der er i hvert fald en mine dernede. Og masser af lava og... lava. Fik jeg nævnt, der er lava? Vent, har du fjernet vandet igen? Ja. Var det dumt? Ja, jeg tænkte, det var vores vej op og ned. Sådan der.
Er det tilbage på plads? Ja, ikke på plads, men... Den er der. Og den flyder ned ved siden af. Men jeg, du burde kunne komme ind i hullet i hvert fald. Jeg har gravet. Hvor tæt er jeg inde? Nej, jeg dør. Damn it. Jeg havde kun en spand og lidt jord. Ja, spanden var lidt vigtig, vil jeg have sagt. Jeg laver en ny. Vi har en spand med vand. Nå, ja, den var i kisten. Fnis. Det er ikke fnis, det er derfor, jeg altid skal gå med ting for sådan nogen her. Åh, der er gård. Den er tynd og klam. Nå, ja, det er de jo hele tiden. Ja, hvad for noget? Gården. Altså, okay, jeg fik lidt chok der. Jeg troede, jeg ville være nede. Fald ned. Ro på. Nej tak, jeg vil ikke havne i lava, eller hvad pokker nu den er. Blå lava, det er. Det er blå lava. Det blå lava, hvad er det? Vand. Nå. Det er vand. Og det er røde vand. Rasmus, kan du godt huske en af vores gamle ordsprog? Hvad? Der er altid et land under brættet. Ja. Og luk dig aldrig til en gammel hytteås, det er mit gamle ordsprog. Og det er godt et gammelt ordsprog. Der kom lige en skræmmende lyd der. Og jeg gider ikke til at grave. Det er så rådsygt. Jeg har flint. Og jeg har noget kul. Men skal jeg bruge flint til noget? Ikke jeg ved. Endnu i hvert fald. Ja. Jeg er ved minen. Som åbenbart ser ud til at være en skodmine, fordi jeg kan ikke se andet end obsidian. Okay, lad os lige prøve. Der er farligt hernede. Hvor er du henne? Jeg er helt nede. Det får lov at lave. Lapis. No. Det er ikke noget lag i pis. Det er ikke pislag. Det er lapis. Pislag. Du må ikke fornærme lapis. Nej. Fornærme lapis får man med Miki at gøre. Tro mig ikke lyst til at vide, hvordan dværg kan. Gøre med sine... Hvad kan du hele tiden gøre? Det ved jeg ikke. Wow, den mine er yndig. Ja, det er den. Rasmus. Du er derovre. Ja. Yeah. Jeg var herovre. Og det her sted er hyggeligt. Jo, det kan jeg sikkert. TP. Miki, du vil gerne herover eller hvad? Ja. Den der mine er endnu mere ynkelig, kan jeg sige dig. Det er bare to flyvende miner. Hvad er nu? Ui! Se, prøv at komme med herover. Prøv at komme med og kigge. Lige et sekund, Sander. Prøv at se. Jeg døde. Hvad havde du på dig? Nej! Og der pakker jo spawn der. Okay, prøv at se. Det er minen. Det er det her minen, der er der. Wow. Vi kunne lave en. Wow, jeg mistede meget liv. Ui! Jeg mistede intet.
Okay, Rasmus, vil du gerne se, hvad der sker, når jeg går i flammer? Hvad? Hold op med min skærm. Oh. Det ser flot ud. Nå. TP! Nå, sov. TP dig. Ja. Hurtigt. TP. Biver. 000. Og ham den grimme. Den grimme og den mere grimme. Og jeg er den grimme, og du er den grimmeste. Så. Og seerne, de er rigtig flotte, tager jeg ved med. Hvad skete der? Åh, det blev dag. Ja. Fedt, mand. Åh, lave. Au. Jeg skal have sex med mit lave. Du skal ikke have sex med mit svær. Jeg tror snart, vi skal have en ny kiste. Jeg tror snart, at vi skal i gang med noget andet. Jeg ved ikke, hvad det skulle være. Har vi nok jern? Ja, vi har noget jern. Det er nu så langt. Nej, jeg faldt ud igen. Jeg glemte lige at bruge det, hvor meget tønder jeg normalt. Så... Og jeg tænker, at jeg begynder at barbere nogle får. Hvad? Hvad? Det var lige Steve i et øjeblik. Hvad? Jeg er Steve! Jeg var væk på det her kalehus. Fra Skygrid. Kan du huske det? Jo. Skygrid. Jeg vil væk fra det her kæle hus. Og kaster du dig over en klippe for at blive forvandlet tilbage til dit skin. Og jeg kan ikke løbe fra... Prøv at dræbe mig. Ja, lige sekund. Jeg skal lige barbere de her får. Barbara, Barbara. Fuck, de ser endnu grimme ud. Prøv lige at se det. Ja, de ser så grimme ud på din tekstabag. De ser nærmest skræmmende ud, synes jeg. Ja, der er ingen mere. Aha, lad være med at dræbe den. Og jeg kan stadigvæk ikke løbe. Nå, det er en lille grim for, ja, det skal det. Eller, jeg prøver lige at skubbe den indad. Sådan der. Pop. Woo. Det er bare så, jeg tænker, at man ikke kan få kød ud af for, når man har fjernet det. Nu kan jeg godt forstå, hvorfor man ikke får noget kød ud af det. Prøv lige så, hvor tyndt de er. Ja. Au! Barbering! Barbering! Au! Jeg bliver jagtet af en grimrian! Siger du? Kom her, Jordan! Wait, what? Jeg tror, jeg kan se noget. Can you fly? Yes? Can you fly? Nej, der. Prøv lige at se den. Den flyver bare ned som englen. Ah! Hvad er der med mig, jeg kører? De er skræmmende. Den følger efter mig. Dø, de dæmondyr. Dø. Med den video, der vi så med den mærkelige... Der er træfår. Der er træfår. Creeper! Træfåret faldt ned. Nu er det en trækog. Dumme trækog. Miki. Må du se mig? Åh, fik jeg. Shit, jeg gjorde noget forkert der. Nå. Må du se mig der? Jeg kan stadig ikke se senere, Østerhøvle. Ja, vi ses næste gang. Og for også god Minecraft-dag.